Når man kommer ind i en Steiner-børnehave, så bliver, er det tit sådan, at man tænker, ej, hvor er det hyggeligt. Vi prøver at gøre det til, at det ligesom er at komme i et hjem, eller det er sådan et, hvor det er nogle arme, der åbner sig og byder rigtig hjerteligt velkommen. Så er der altid en voksen, der er der og siger velkommen. Det vil sige, at man giver hinanden hånden, og der har man øjenkontakten, som er noget af det vigtigste for det lille barn. Det er, at det bliver set. Susanne har en kjole, den er blå, blå, blå. Små, små, små rosa kjole, blå kjole. Blå kjole. Når man hører ordet Steiner børnehave, så er der mange, der tænker, at det er der, hvor de har dukker uden ansigter og ikke har særlig meget legetøj at lege med, og bare har en pind. Det meste af vores legetøj, det er enten noget, vi selv har lavet, eller også har lavet naturmaterialer. For eksempel uld og silke og metal og træ. Det vi gerne vil, det er, at legetøjet kan bruges til mange forskellige ting. Dukken kan være glad, og den kan være ked af det. Og den kan være sur, og den kan græde. Det er barnets fantasi, der giver dukken udtryk. Nej, katten. Hvad med hønen så? Var det hønen, du skulle have? Vi ved selv, når vi står og laver mad, eller hvis vi står og laver nogle andre ting, at børnene, de elsker at tage gryder hen og sidde og lave til trommesæt, for eksempel. Så på den måde vil vi gerne have, at legetøjet er bevægeligt og er til at kan lege med på rigtig mange forskellige måder. Det er alle typer forældre, der vælger at have deres børn i en Steiner-børnehave. Der kommer alle slags forældre i vores børnehaver. Og alle er velkommen. Læger og håndværkere. Og det er fuldstændig lige meget, hvad man tænker og hvad man tror. Det, vi prøver at skabe, det er en verden for børn. Og på en måde lidt ligesom i gamle dage. Altså, at der bare er ro og fred og tid til at være. Og være barn. Så kommer på det. Nogle gør det, fordi det er en Steiner-børnehave. Andre vælger det på grund af den økologiske mad. Det er en lille bitte kage. Det hele? Godt. Så stopper vi. Den frie leg stiller vi meget højt i forhold til, at det virkelig også er frit for børnene. Men vi er selvfølgelig lyttende og behjælpelige. Men der er også kæsen grød. Er der ligesom grød? Vi er forbilleder. Hvis vi sætter os ned og ikke laver noget, så bliver børnene også passive. Men når vi går i gang og laver noget, så bliver børnene også aktive. Og det gør vi så ved, at vi hele tiden er i gang med nogle ting, som er meningsfulde og som har noget med hverdagen at gøre. Så vi skuer gulve, eller borer, eller graver have, eller passer høns. Og børnene må hellere end gerne være med, men de må også lige så gerne lege. Boller i min have, jeg vil tjene en boller for, at laver jeg det.